der var en gang, hvor jeg var lidt tosset for en træner. Jeg synes, at hvis jeg tænker tilbage, så er det fordi, han tror meget på Jeff, mere end det her. Men jeg har det en anden måde, at han kan ikke det her, fordi han vidste godt, at Jeff kan gøre mere, end han går. Så gang med det, så tager han bare ud af træning. Han er også en af han er også en bekendt, som jeg kender ham i forvejen, hvor han var det her. Så en gang så tænkte jeg mig, så siger, hvorfor skal du tage ham ud hver gang? Det var det sure, det. Og jeg mener, hvis jeg kan huske, jeg kan sige, at han skulle stå for nøje. Han kaldte på mig, hvor jeg skulle tage til sammen. Vi kan godt lide dig sådan, at du skal ikke være sur på vores det her. Det er det ting der. Det synes jeg ikke, du skal. Så du fik, simpelthen en skæld ud af Steffen Højer? Ja, jeg fik en kammeratisk... En kammeratisk samtale. Det skal du ikke. Det skal du ikke. Vi er glade for dig og din input og hvordan du er. Det her, det tænkte jeg. Men når man kigger i bare close-cap eller sådan, eller så kan man godt se, at det er fordi, han forventer mig det, Jeff.